Den 1. juni skal vi stemme om EU-forsvarsforbeholdet. Også her på Bornholm er det et ganske særligt valg. Denne video har til formål at klæde dig bedre på om fakta og historie. Her skal vi høre om Bornholm under 2. verdenskrig. Allerede under 1. verdenskrig, der havde Danmark jo været neutralt, og det fortsatte man med at være i løbet af 1930'erne, efterhånden som den internationale situation spidsede til. Men det viste sig jo så, at neutralitet jo altså ikke var en garanti mod at blive invaderet af Nazi-Tyskland, hvilket jo skete den 9. april 1940. Efter 5 års krig og tysk besættelse blev Danmark atterfrit. Men sådan gik det langt fra på Bornholm. Befrielsen formede sig jo noget anderledes på Bornholm, end den gjorde i resten af landet. Den 4. maj om aftenen, der havde bornholmerne, ligesom resten af danskerne, lyttet til deres radioapparater og hørt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark havde overgivet sig. Det udløste her på Bornholm og i resten af landet kæmpe stor jubel, og folk de strømmede ud i gaderne og viftede med Dannebrog den 5. og 6. og 7. maj. Men det gik ikke helt sådan her, fordi de tyske tropper på Bornholm ønskede ikke at overgive sig. Og det var der en helt særlig årsag til. Grunden til, at tyskerne ikke ønskede at overgive sig her på Bornholm, det var, at de kunne bruge Bornholm som en trædesten mellem øst og vest. 10.000 af tropper trak sig tilbage over havet på flugt fra den Røde Hær. Og der lå Bornholm bare meget praktisk for det. Det kunne russerne godt se, at det var det, der var i gang. Og derfor så iværksatte man fra sovjetisk side bombardementer af Rønne og Neksø den 7. og 8. maj 1945. Så mens resten af Danmark fejrede befrielsen og krigens afslutning, var stemningen på Bornholm en helt anden. Bornholmernes reaktion på de her dramatiske begivenheder, hvor der jo omkom 10 civile bornholmere og mange flere tyskere, var en vis bitterhed. Man følte, at regeringen i København havde svigtet, at de ikke havde gjort nok for at forhindre bombardementerne. Med bombardementerne fulgte nu endnu en fremmed magt på Bornholm, og ikke mindst en utryg hverdag og fremtid. Efter bombardementerne, der fulgte der jo 11 måneders dagligt samkvem med sovjetiske tropper på Bornholm. Der var lige pludselig 8.000 soldater, mere eller mindre permanent her på øen, og det skabte en vis usikkerhed, fordi havde de egentlig tænkt sig at rejse hjem igen, eller ville de blive? Og den usikkerhed, den sad altså også dybt i mange bornholmere i årene efter krigen. Med de sovjetiske styrker på Bornholm blev livet endnu en gang forandret. Men det til trods forblev Bornholm under egen administration under den sovjetiske besættelse. Det var sådan, at lige fra begyndelsen så fastslog de sovjetiske generaler, at den civile administration på Bornholm, den skulle fortsætte, som den hele tiden havde gjort. Altså, der var en dansk amtmand, og der var dansk politi, og danske myndigheder generelt fungerede på Bornholm. Det eneste, de ikke tillod, det var overførelse af danske tropper, altså dansk militær, til Bornholm. Det skete først, da de sovjetiske tropper rejste hjem, og det gjorde de, de sidste tropper forlod Rønne Havn den 5. april 1946. Efter ordre fra regeringen i Moskva forlader de russiske styrker Bornholm efter 11 måneders besættelse. Danske tropper har overtaget bevogtningsopgaverne, og her ankommer de første danske soldater til Bornholm. De kom med rutedamperen Østersøen og blev straks videre sendt til de rømmede russiske lejre, der nu skal sættes under dansk bevogtning. I forbindelse med de sovjetiske troppers endelige tilbagetrækning i marts og april 1946,
blev der udvekslet nogle skrivelser, en såkaldt note, mellem det danske og det sovjetiske udenrigsministerium. Og i dem, der står der formuleringen, at nu kan Danmark overtage den civile administration og militære beskyttelse af Bornholm uden nogen som helst medvirken af udenlandske tropper. Det, der mentes, det var, at nu behøvede der ikke længere at være sovjetiske soldater på Bornholm. Men den måde, det blev fortolket på, det var, at så måtte der slet ikke komme for eksempel britiske eller amerikanske styrker til Bornholm heller. Og det holdt man fra sovjetisk side meget fast i helt frem til midten af 1980'erne. Men noten fra 1946 eksisterer stadig og er i dag blevet mere aktuel end længe. Fra dansk side holder man benhårdt fast i, at selvfølgelig så er det danske myndigheder, der bestemmer, hvem der må være her. Men fra russisk side, der har man for nylig ligesom forsøgt at genopleve 1946-noten i forbindelse med, at Danmark er i gang med at forhandle en ny forsvarsaftale direkte med amerikanerne, som muligvis ikke kan indebære, at der kommer amerikanske tropper også til Bornholm. 2. verdenskrig har i den grad sat sit spor på Bornholm og bornholmerne. Både i tiden efter krigen, men i høj grad også i nutiden. Man kan sige, at den her dramatiske slutning på 2. verdenskrig og de efterfølgende 11 måneders sovjetiske tilstedeværelse på Bornholm har sat sit præg på Bornholm i efterkrigstiden. Det var for eksempel her og tror jeg i Sønderjylland, at der var den største tilslutning til hjemmeværnet for eksempel. Så det vidner jo om, at man havde en selvforståelse om, at man ligesom var lidt alene her yderst ude mod øst, hvis nu at den kolde krig skulle blive varm. Med den gamle færge Prins Christian kom hovedstyrken af 15. bataljon under oberstløjtnant Lytkaus ledelse til Rønne, hvor de blev hjerteligt og festligt modtaget. Det var et smukt syn, da færgen langsomt gled ind til kajen.